Med mig, Brandy. Og mig, herr Vimse. Vent lige, skulle det ikke være? Herr Vimse og Brandy? Det tror jeg ikke, nej. Vi er her hele morgen, og med os har vi alle dine favoritter fra Disney Channel. Om lidt kommer der endnu et eventyr fra de to bedste venner. Den ene smart og populær, den anden lugtende og bøvsende. Yeah! Men vi er her jo ikke kun for at tale om os, vel? Jeg talte om Timon og Pumba. Ups, undskyld! Hakuna Matata. Hej alle sammen, velkommen til min fantastiske... Vores fantastiske jungle-boogie-fest. Jeg er så spændt, at jeg får lyst til at danse. Nej, Vimse, det gør du ikke. Vi er her hele morgen for at vise dig vores helt specielle udvalg af Disney Channel-favoritter og en film. Og måske nogen som danser. Nej, ingen som danser. Bare en lille smule. Nej. Er den sjov, kanin? Nej. Nu kommer barbaren Dave. Aha, fedt. Du har slået over på vores jungleboogie med mig, Brandy. Og mig, herr Vimse. Næste program er med junglens helt. Og jeg må sige, en meget smuk en af slagsen. Vent. Jeg er da ikke på næste gang, er jeg? Den var god, Langøre. Jeg taler om Tarzan, junglens konge. Han er så flot og stærk, og den måde, han svinger sig gennem træerne, fantastisk. Så han er fantastisk? Tja, det er muligt, at han er rå, når han sådan svinger sig rundt i et viskestykke. Men ingen slår herr Vimse. Uha, Vimse, og før du ser dig om, er du væk. Tarzan, du er min helt.